Det første spørgsmål, det er, hvorfor skal jeg bruge creme, når jeg har bumser og fedtet hud? Får jeg ikke bare flere bumser? Og det er jo et rigtig godt spørgsmål. Og sandheden er, at en creme handler om meget mere end bare at give dig fugt. I hvert fald hvis det er en god creme. Så det er helt rigtigt, hvis du har fedtet hud og bumser, så skal du ikke have en fed ansigtscreme, som man kan købe ved mange af de her butikker og online, der sælger hudplejeprodukter. Det du skal have, det er, at du skal have en ansigtscreme, der giver dig fugt, men der ikke giver dig fedt. Og hvad er forskellen så på fugt og fedt? Jamen fugt, det er noget, der fugter din hud, og fedtstof, det er godt, hvis du har tør hud, så skal du have fedtstoffer. Men hvis du har fedtet hud, så skal du ikke have det. Men der, hvor det kommer ind, og der, hvor mange de misforstår det her råd med bumser og uren hud og valg af ansigtscremer, det er en creme, en god creme til bumser og uren hud, den skal indeholde meget mere end bare fugt og fedt. Den skal indeholde antioxidanter, så du beskytter din hud. Den skal indeholde beroligende ingredienser, så du beroliger rødme. Altså igen, lad mig lige vise det her billede af, hvor rød og irriteret min bebumsede hud den var som ung knægt her med meget kort hår. Så igen, en ansigtscreme. Lad være med at tro, at du kun skal vælge creme, og du skal give fedt eller fugt til dit hud. Du skal give meget mere end det. Du skal give beroligende, reparerende, beskyttende ingredienser. Og selvfølgelig er det det, som jeg har puttet i Danish Skincare-produkterne, men også hvis du vælger andre produkter, så sørg for, at den creme, du bruger, den skal ikke give dig for meget fugt, eller for meget fedt hedder det. Den skal stadig give dig fugt, ikke for meget fedt. Den skal give dig beroligende, reparerende og beskyttende ingredienser.